der en, som kan lige finde mig at se med væggekarakter. Den har den en, så har den to C3 operationer, og så må den tre sigma B. Hvor er det sådan? Og så har den den her E. Det vil sige, vi har 3, 5, 6 operationer, det vil sige, min dimension af min karaktertabel er også 6. 2 gange 2 giver 4, det vil sige, jeg skal have 2 indlingsmater mere. Og hvad hedder det? Det hedder A1 og A2, eller A-mærke og A-dål-mærke. A1 og A2. Er der en, som kan gætte, hvordan A1 ser ud, uden at kigge i bogen? Rigtigt. Den her er et lille vej. Hvad står der herne, uden at kigge i bogen, Jørgen? Der hedder jeg A1. Ja. Der står A1. Er det bare for, at det skal være lidt anderledes, eller hvad? Hvorfor siger du 2? 2 minus 2 minus 2 minus 2 minus. Ja, det er jo to dimensionale repræsentationer. Det, vi skriver, i virkeligheden, vi skriver her i karaktertabellen. Jeg sagde jo til jer, det er egen værdier. Og det er lidt den gamle historie, at vi aldrig fortæller jer mere sammen. Det er sådan, at vi smager her. I virkeligheden er det stort trace af repræsentationsmatris. Hvis det er det ene, du sagde, så er det ikke særlig meget værdier. Hvis det er kun dimensionale, så er det rigtigt. Sum af diagonaler, der er. Og det er jo en enhedsmatrix her altid, så derfor er det to. Nu bliver det så spændende. Jeg går ud fra, at hvis den nomenklatur, som er aftalt med Sofia, skulle holde. Det bliver spændende, Sofia. Vi skal handle. Så burde der stå et ental her. Er det ikke rigtigt? Er det et smart over? Andre? Det er rigtigt. Godt. Jeg vil ikke lade det til. Så nu kan vi jo gætte os til, hvad der står her. Der er uden to grunde ikke rigtig en anden mulighed, end at der står minus 1. Grund nummer 1 bliver en eneste repræsentation. Er de relativt så det skal være 1 eller minus 1. Den anden er, hvis det er plus 1, så vil det bare være en repræsentation 5, så det kan ikke være, hvis der skal på. Godt. De andre to, det er igen, det er spurgt og summe diagonale elementer. Jeg har lidt mistanke om, hvad der står, men jeg er ikke 100% sikker. Er det et svar, en åbne? Ja. Fire. Og 0. Ja. Ja. Nu kan jeg huske, hvad jeg skulle. Og se, hvis vi nu... Her står jeg selv igen. Hvis jeg har en med akserne, er det ikke rigtigt? Og det betyder selvfølgelig igen, at C3-aksen ligger langs Z-aksen. Og så står der her noget, som står på den måde. Og parenteser er altså vigtigt. Det gør en kæmpe stor forskel, om der står... Her ja, sagde jeg, der står for eksempel det her. Der står y, yz. Og så står det, tror jeg også, rx, hvis jeg har det. Det der er x, det er symmetri af badepulsement og kontur. Det er x-komponent af badepuls og operator. Transfer og væring som beta. Det der, de kommer her, betyder noget andet end det der. For det her er en parentesrum. Den parentes betyder, at de to er sammen. Den kan vi ikke
Mens det venstre, det er bare opgrænsning. Okay, Y transformerer ligesom den, og Y Z transformerer, og R X gør, og Z i anden gang med Y gør, og hvad nu kunne alle fortsætte for. Y transformerer alle ligesom den, hver for sig selv. Men med parentes rundt om det betyder det, de to er sammen. Dem kan jeg ikke det. Så er der komma, og så vil der sikkert også stå, det her, de to transformerer også sammen. Godt. Hvad vi nu skal, nu skal vi, vi har allerede gjort det et par gange. Nu skal vi finde ud af, hvordan man multiplicerer irreversible repræsentatorer med hinanden. Og for eksempel herovre, når vi bare tager en, der har vi jo lige gjort en, okay? Det er en, og det er en, der er to. Hvad tager produktet de to til? En gør en, det gør en, det gør også en, det gør minus en, det gør minus en, og så fik du det, ja, det er bare en to. Godt. Så nu kan vi også gøre det her. For eksempel, vi kan kigge på den interessante, der er den her, d gang a. Vi kan også lave e gange a2. Det er også være interessant. Men vi kan også lave e gange. Det gør 2 gange 2, det gør 4. Det gør plus a, og det gør 0. Det er ikke så, det er det der. Så, det er det første. Her, det der var jo bare en anden repræsentation. Det er det her. Rigtigt, den er der ikke op i listen, og dermed er det ikke en, det er ikke en irreversibel repræsentation. Fordi det der er alt, hvad der er. Og hvis der ikke er en af dem, så er den bare irreversibel. Så den der er irreversibel. Er det integral forskelligt fra 0 eller ikke? Eller er det 0 eller ikke? Ux, det er den. Så den her er jo nødt til at bruge e. Og hvis min sluttilstand også var sådan en, som transformerer sådan. For eksempel. Så er spørgsmålet, hvad jeg skal bruge til x som ret. Relevant, jeg har fået den. Jeg skal gøre noget med den. Og ja, det giver jo ikke meget med det, når det vil sige, at der er sådan noget, der gør. Så jeg er nødt til at nedbryde det nu. Jeg er nødt til at reducere det. Og der, det var det. Den, lad os lige, så vi kigger på den. Så vi er nødt til at reducere det, eller nedbryde det, dekomponere det, finde ud af, hvilke irreversible repræsentationer er der ikke. Så det store spørgsmål, altså det typiske spørgsmål, er jo, det der produkt, det ikke indeholder det, det er totalt symmetriske. Ja eller nej, fordi hvis det indeholder det totalt symmetriske, eller bedre sagt en anden art, hvis det ikke indeholder det totalt symmetriske, så bedre, hvis jeg kræver over det, at det er produktet, det er funktioner, så er det noget. Fordi så er det noget.
skal jeg finde en måde, hvordan jeg kan finde ud af, hvilke ældre der sidder der opkast, som tror jeg er af. Og der er simpelthen der er to måder at gøre det på. Den ene er, hvis man nu havde den fulde repræsentation, altså hvilket den er. Det er jo 4x4 matrix, kan jeg se. Der står 4 som karakter under E. Det vil sige, der er nødt til at være 4x4 matrix. Så det vil sige, alle tilbage er 4x4 matrix. Og så kunne jeg prøve at skrive en af dem ind i eller det er et Python-program, som kan diagnosere mig viser, hvilke ord kan diagnosere det, finde ud af, hvad er egenvektorerne, sætte egenvektorerne som søjler i en matrix, og så har jeg en og så kan jeg prøve, om den også virker på det andet. Og så kan jeg finde ud af, hvad er de evidence for det. Det kan man gøre, det gør vi ikke. Fordi vi kigger over på det, fordi der er færdige decimaler, men vi kan også gøre det med de der karakterer. Og det er den, som står et eller andet sted her i de der noter, hvis man kan bare finde det. Den står på side 247. Det er derfor i den udgave, som jeg holder om. Og 1. april 2020. Der står en formel. N, der er N. N er gamma. Der er en stor gamma. Der var ikke en spil, som jeg har sendt indover for en partner, hvor man tegner sådan en figur. Og når til sidst manden har den på den, så har man rundet og tabt. Ja. Men jeg kan ikke huske noget. Altså mere udover, at jeg skulle tegne sig, kan jeg ikke huske noget. Det skal jeg ikke bruge her. Så er der, det er et N, som betyder, hvor mange gange. Det er et H. Det er dimension af den gruppe. Så var det, hvad jeg lige fik i hovedet, var jeg nødt, at der op måtte være 6. Det kan man også se, fordi dimensionerne af kroppen er summen af dimensionerne af de repræsentationsmatriser. Kvadrat. Og 1 kvadrat plus 1 kvadrat plus 2 kvadrat plus 6. Godt. Så ind over den der ordens gruppens orden. Den over den er duks. Der er ikke der som bag, hvis du vidste over. Så skal jeg summere over, hvis jeg skal gennemgå alle symmetrioperationer. Hvis jeg er nødt til at gå hele tilbage, alle symmetrioperationer er. Og hvad gør jeg så? Så tager jeg pi karakterer. Det er lige der talte om, det er karakter. Min symmetrioperation er i den repræsentation, det der gamma er her bruger jeg et års alfabet, som er symbol for en repræsentation. Jeg skal nok prøve at illustrere det bagefter. Den skal jeg modificere med karakter for den samme symmetrioperation i den reducible repræsentation. Okay. Lad os se, hvad vi gør. Og hvad fortæller mig det? Det der fortæller mig, hvor mange gange er den irreducible repræsentation, som jeg vælger her, inkluderet i den reducible repræsentation.
So we say, ah, Herr, mit Redesilber, da passt das so, mit denen, und der Redesilber, von denen du eigentlich auch der. Ja. Wir sind nur gerne mit Wieder, Herr, it, die Redesilber, da passt das so, und der it. Ah, den Gämtzer, der. So, der Lieser, der Store in Grund zu Dörren, in meine Kollegen, ich darf es vorstellen, mit Guido, aus Flessig, der Store in Grund zu Dörren, der Barschen vor und ober, Stefan da hin. Und so kommen wir Svarlund, wie einer mal. Ja, da kommen wir einfach mal Store vor, oder kommen wir Svarlund. Null, geht's, to oder tre. Und vorstellen, ja, er war halt tre lang. Gott, so last hard example her. So wir begann wieder, hvor mange gange er G1 mit irreducible Repräsentation G1 inkludiert den her. Reducible Repräsentation. Was kan jeg gøre? Du kan jeg dividere med odds, med gruppens orden. Den har jeg fortalt jer, den er 6. Og jeg tror, at i fine karakterer, du vil ikke den, som jeg har i noget, der er med i bog, der står den rent faktisk, at man ser i den der karakter, at den står så der væk. Det er ikke den så meget. Så den bør jeg ikke regne ud. Jeg kan regne ud, men jeg kan bare slå op. Så den er 6 her for den der. Godt. Nu skal jeg summere over den her produkt her. Det er jo bare produktet total. Så det kan man godt gøre på en på en serviet, en café, blokeret så. Men jeg skal gøre det for alle symmetrioperatorerne. Det vil sige, at jeg skal gå gennem hele den her tabel. Så lad os bare starte med først. Så den første symmetrioperation, det er med E. Så hvad skal jeg bruge? Jeg skal bruge karakteren af min E-symmetrioperator. Det kan jeg lige spille op. Så jeg skal bruge, ja, jeg kigger på E1. Så jeg skal bruge karakteren af E1 for min E-operation. Ja, det er det. Så skal jeg multiplicere den med karakteren af min E gange E. Reducible repræsentation. Så er den samme symmetrioperation. Det var det første. Plus, det er jo en summe. Plus, nu skal jeg tage den næste symmetrioperation. Og i princippet, den næste er altså C3 i den ene retning, og bagefter kommer C3-operationen i den anden retning. Men heldigvis har de samme karakterer. Og heldigvis har vi en meget simpel matematik at gøre, så hvis de har den samme karakter, kan jeg bare sige, fordi der er to af dem, det er to gange. To gange, og så er det karakteren igen fra den irreducible repræsentation af 1, men nu fra min ene af de der C3-operatorer. Gange den karakter af min irreducible repræsentation igen for den symmetrioperation. Plus, og hvor mange spaltbaner der er 3, så der er altså der er 2 C3-operatoren. 3, fordi der er 3 sigma V-operatoren. Jeg kan også skrive alle op, heldigvis, så er det bagefter. Det er jo heldigvis det samme. Og så har jeg igen min karakter af den asymmetriske repræsentation for en vertical spike-lens-operation. Gange karakteren af den repræsentation for den samme symmetrioperation. Parenthes slut. Okay. Nu kan jeg ikke se, hvad jeg har skrevet. 1 over 6. Dem kender vi jo uden af. Det ved jeg jo, det er bare 1, eller hele vejen igennem. Det er 1 gange, hvad havde vi der? 4. 1 gange 4 plus 2, fordi der er 2 af de her symmetrioperationer. Det er totalsymmetrisk, så det må jo stadigvæk være et tal. Men
hvad havde vi her for C3-operatoren med? I den rette simple, der havde vi også det. Og så har vi tre gange, for de der tre spejlplaner. Hvad er det karakter i det totale tilbagefriske? Det er totalt tilbagefriske, det er det til. Gange, den der, hvad var det? Det var 0. Nu bliver det rigtig svært, at vi skal lave ord. 1 gange 4 plus 2 plus 0 er 6. Det giver et 1. Og det er en rigtig pædagogisk formel, fordi den fortæller jer det samme, om vi har gjort på forkert eller ikke. Hvis jeg får et helt tal, det er 100% sikker, at jeg har lavet fejl. Så til et skriftlig eksamen, som jeg kommer op til, det er et multi-eksamen. Hvis jeg ikke kender mig, hvad det er for det, og så kan vi lige putte os ned af den der helsible traktorskontoren for D.KBD62. Du har også en hel time til det. Du er lige den sidste. Og så står I der, og efter et kvarter tegnet, hvor der står med regning, får I 0,7 som resultat. Så vil det være på tiden at sige, jeg må have lavet en fejl, fordi det skal være sket. Og siger jeg, fint nok. Det var jo godt, at du gik det. Så, hvad betyder det hele taget? Det betyder, den der rent faktisk, ja, den der reducible, den består i hvert fald af E1 plus noget af. Det er det noget andet så. Så er det nødt til at putte en lille til. Så gør det med E2. E6. Okay, det er E, fordi den står der stadigvæk. Det er det irreversible A2, det er stadigvæk E1. Det er 4 plus, jeg har stadigvæk 2 C3-operationer. Karakteren af A2 er også 1. Den reducible er stadigvæk 1. Vi gør det. Så har jeg. Og nu regner jeg rundt med. Nu er jeg allerede ved 6 igen. Så enten får jeg 6 tal her. Og så har vi det 2 gange. Eller jeg får minus 6. Det kan jeg ikke rigtig få, fordi der står 0. Det står stadigvæk 0 her. Så der er rent faktisk ligegyldigt ved at stå. Selvom der står minus 1 her. Så er det 0. Det vil sige, det er også 1. Juhu! Det vil sige, at den indeholder også A2. Og den skal indeholde mere, fordi den fulde dimension skal jo svare til 4. Og nu har vi fået 2 endimensionale repræsentationer, så nu er vi med resten af en 2 mere endimensionale eller 2 dimensionale. Og det kan ikke være flere endimensionale, fordi der er kun A1 og A2. Den har vi tjekket, fordi er der kun én gang. Så hvad er der tilbage? Så er der kun én tilbage. Der kan ikke være noget andet, og det passer også til den todimensionale. Men lad os lige tjekke, om det er rigtigt. Så gør vi, så regner vi ud med det der andet er fra én. Fordi nu bliver det lidt anderledes. Nu er det vi. Den for karakter fra E, den vil være 2 gange 4, plus den karakter for operation, den var minus 1. Minus 1, altså, vi har stadig 2 i operationen, det var minus 1, og den reducible karakter var 1. Og vi har 3 af de symmetri operationer, og hvad er den? Den er jo 0. 0 gange 0. Det giver 1 over 6. 2 gange 4, det er 2 gange 4, det er 8. Plus
2 gange minus 1 og minus 2 gange 1 er stadigvæk minus 2. Minus 2, det giver 1 over 6 gange 6, det giver også 1. Nu har vi dekomponeret den reducible repræsentation til irreducible repræsentation. Nu vil jeg vælge irreducible repræsentation, der er gamma-3i. Og hvis den nu var et overgangsinformat, hvor jeg skulle finde ud af, om det var symmetrisk forbrudt eller ikke, den overgang, så vil svaret være, den er ikke forbrudt, fordi den indeholder A1.